Hvad er kærlighed? Ja, hvad er kærlighed egentlig? Det var et spørgsmål, der slog mig i mit eget liv for nogle år siden, fordi jeg pludselig stod fuldstændig alene og manglede det her fænomen i mit liv. Normalt så går vi jo ud og spørger forfattere, filosofer, vi går måske til poesien og kunsten for at høre om kærlighed. Men jeg er gået til det på en lidt anden måde, fordi jeg vil faktisk gerne ned i, hvad er det her for et fænomen. Og der skal man altså gå til videnskaben. Så jeg har kigget på alt, hvad der hedder evolutionsbiologi, neurokemi, psykologi, vi er ude i kulturforskning og sociologi. Og det giver altså en, skal man sige, en meget bredere forståelse og en meget dybere forståelse af, hvad er kærlighed, hvordan former den både vores art, og hvordan former den os hver især. Og der er rigtig meget at lære. For eksempel har det overrasket mig at finde ud af, hvor meget vores eget forhold til vores forældre, vores tilknytning til vores forældre i det første leveår, former den måde, vi har relationer til andre mennesker på resten af vores liv, om det så er vores partnere, eller vores arbejdskolleger, eller vores egne børn. Og i det hele taget, hvordan biologi og kultur flettes sammen i alt, hvad der hedder kærlighed. For der er faktisk ikke nogen kærlighed, uden at der både er noget natur og noget kultur i den. Og alt det, det kan man læse rigtig meget mere om i denne her. For kærligheden er, det må jeg bare sige, størst af alt.